jeg arbejdet med emnet Poetry Slam. Poetry Slam er en digtkonkurrence. En battle mellem digtere og forfattere og professionelle. De battler med ord, sprog og fortælling. Poetry Slam er nærmest et oprør mod den traditionelle lyrik. Det blev opfundet af Mark Smith fra Chicago, USA i 1986. Poetry Slam er mest udbredt i de vestlige lande. Vi har en scene i Aalborg, hvor der både stiller professionelle og amatører op. Der er ikke mange regler. Det eneste, man skal forholde sig til, er, at det skal maks være 3 minutter og 10 sekunder, og man får point for dommere, som man vælger i blandt publikum, og de kan så give point fra 1 til 10. Poetry Slams kan handle om alt mellem himmel og jord. Man vælger selv et emne, og det er en slags rød tråd, der skal gå igennem hele slammet. Sådan ting, du har! Yes. Ytringsfrihed. På engelsk freedom of speech. Ordet frihed er det vigtigste i sammenhængen. Men findes den stadig i samme grad som før? Har man stadig mulighed for at sige, hvad man vil? Jeg tænker f.eks. på Mohammed-tegningerne. Principielt har vi ret til at tegne dem. På en måde skal man vel respektere Kurt Vestergaard, eller hvad? Han gør vel ikke noget, han ikke må, men han fornærmer dog en hel religion. Jeg respekterer ham for hans ærlighed, men er ikke enig i, at det er okay at gøre det. Samtidig bliver ytringsfrihed krænket, når vi snakker om Yahya Hassan. Han gør jo heller ikke noget, han ikke må, og han fortolker endda sin kritik på en flot måde gennem digte. Spørgsmålet er, om vi i Danmark er blevet så bange for alle andre, at vi egentlig lægger skjul på vores egne rettigheder som danskere. Jeg siger ikke, at vi skal gøre grin med andre religioner, men tænk, hvis vi ender med bare at blive et land, der glemmer sine egne traditioner og ytringsfriheden. For hvis vi ikke respekterer den, mister vi den. Jeg hylder Yahya Hassans ærlighed. Ærlighed frem for alt. Ja. Samfundsmæssigt tabu. Ja. Dør ytringsfriheden? Måske. Den er døende lige nu i hvert fald. Kan vi redde den? Selvfølgelig kan vi det. Men det kræver, at Danmark forventer deres tabermentalitet og tør stå ved sit land. Kom nu for helvede. Red ytringsfriheden, og vi bliver skåret væk fra, at folk i Danmark bliver betegnet som folk små tøsedrenge. Så vil folk respektere os. Dit bitte lorteland. Hvad nu hvis jeg var som alle andre? Som alle de andre med kommunefar, hår og page. Og kun et hul i hvert øre. Hvad nu hvis jeg ikke turde være mig selv? Så var jeg ligesom alle jer. Og jeg ville sidde med min lunkne rugbrødsmadder hver dag i min 8 år gamle madkasse. Hvis jeg bare var en fucking social taber, der fulgte med alle andre og fulgte janteloven ligesom resten af Danmark. En klam social taber, der ligner alle andre. Hvis vi bare kunne være fri for dem, så kunne vi gå klædt som vi ville, og vi kunne gå ude på gaden uden deres forbudlede meninger om, hvad der er rigtigt og forkert, og deres dømmende øjne efter os. Nej, seriøst, hold mig og hold jeres fucking sociale taberi for jer selv, fordi man skal fandme have lov til at være den, man er. Og hvis jeg nu var dum nok til at følge alle jeres meninger, og alle jeres meninger om, hvordan jeg skal være, hvis jeg var som dem, så ville jeg ikke have alle mine bekymringer. Men mine bekymringer, de kommer så af, at jeg gør, som jeg vil, og ikke klæder mig, som I vil have det, og jeg har mine fede oplevelser for det. Og uden mine oplevelser, hvad havde jeg så at gå op i? Jeg vil have det, som alle jer andre også har, min skolegang. Men hvis jeg kun havde den, hvad var der så fedt og personligt i det? Så ville jeg bare gå her hver dag og snakke med jer og bare have det. Men hvis jeg kun havde det, var jeg så ikke en social taber, ligesom de fleste andre. Super! Det er der hele tiden. Det fylder hele kassen. Det er pissedyr. Det er godt for os. Det giver os en helvedes masse ting, som vi alligevel smider væk. Det er et godt samtaleemne. Det kan sætte de flestes pis i kog. Det er en meget stedig ting. Det vil have ret. Det har snakketøjet i orden. Det kan være spild af penge. Det er vidt forskelligt i hver ende. Det kan betegnes med et stort bogstav. Det meste af det ligner noget, katten har slæbt ind for lang tid siden. Det kan være pisseirriterende. Det kan give os det, vi vil have. Det kan give os det, vi ikke vil have. Det kan give os hjertestop, men det vil aldrig ske. Det lyver indtil modsatte bevist. Det kan være hjerteløst. Det kan gemme sig. Det er mystisk, men ikke mytisk. Det er kedeligt. Det hverken smiler eller griner. Det er røvsygt, pissekedeligt, mega svært, en smule spændende og ellers spilder penge. Det er politisk for fuld kraft.
Jeg har ikke skrevet Poetry Slam, og så der skrevet en rap-tekst i stedet, og min stemme er lidt fucked der. Yo. Katten skred og lod mig være alene. Jeg reste en smøg, det var et kæmpe problem for en 15-årig rapper, der stener med musik og er så bøv i skolen og ikke særlig kvik. Jeg blev mobbet i skolen til jeg gik amok, slog en af dem til en fest, jeg kunne ikke stoppe. Rap gjorde mig sløret, det var ikke mit valg. Rappen valgte mig, jeg fulgte bare mit kald. Så fuck det der OBYOLO, hashtag og swag. For det er fucking klodsten, og du er et fucking fag. Denne generation er så skide pinlig, med tynde modeller, klamme ord, den værste er gillig. Tiden går så skide hurtigt, jeg kan ikke følge med. Jeg føler, jeg er blind, og jeg er ukendt sted. Smøg i kæften og et flat grin. Finder 50'er på gaden, nu er den min. Før jeg forsvinder og helt væk, skal I vide, hele toning er en motherfucking beskidt sæk. Fuck systemet, de er problemet. I tror, at det er mig, der er sager. Det skulle da ikke mig, der tror, at lagt på fisk og er populær. Så dejligt. Jamen, ja, okay. I Østen stiger solen op, og den vil jeg se. Men der er så meget mere at se, og der er så meget mere, der skal nås. Jeg vil tage med tiger i Løve og prutte i Hamsted. Jeg vil være dum i Faby og have byller i Byllerup. Jeg vil dø i helvede og hedde Frank i Frankfrig. Jeg vil være bøsse i Bøsserup og prostitueret i Lyderby. Jeg vil skide i Røret og kysse i Snæve. Jeg vil sove i Sengløse og regne i Værløse. Jeg vil have lus i Luserup og hungre i Hungerbjerg. Jeg vil være tapper i Tappernøje og være bøvlet i Bøvl. Jeg vil være tyr i Tyregod og varm i Lunken. Jeg vil hedde Svend i Boris og være moster i Faster. Jeg vil kaste med sten i Stenløs og gå i Benløs. Jeg vil ringe til Ringsted og tisse i Tisted. Jeg vil drikke i Vanding og låse i Låsby. Jeg vil være totalt kikset i Ringe og fuldstændig bindegat i Skælskør. Men verden er så stor, og der er så meget, der skal nås. Jeg vil være ægte i Fake og spændende i Børing. Jeg vil kaste op i Puke og skide i Piss Piss River. Jeg vil være Superman i Batman og spise pizza i Eggs and Bacon Bay. Jeg vil sige donkey Titi Bong og være en kat i Pussycat Fat. Jeg vil dø i Die Hard og besøge Hell i Hell's Gate. Jeg vil have italienske tortilla flat og smoothie i Milkshake Hill. Jeg vil have Gucci i Chanel og brække ben i Break My Neck Hill. Jeg vil drikke vodka i Whisky Dick Mountain. Men på et eller andet sted vil solen gå ned i vest. Vi tager lige Karl en gang til. Go Karl. Okay. Ytringsfrihed. På engelsk freedom of speech. Ordet frihed er det vigtigste i sammenhængen. Men findes den stadig i samme grad som før? Har man stadig mulighed for at sige, hvad man vil? Jeg tænker for eksempel på Mohammed-tegningerne. Principielt har vi ret til at tegne dem. På en måde skal man respektere Kurt Vestergaard. Eller hvad? Han gør ikke noget, han ikke må, men han fornærmer dog en hel religion. Jeg respekterer ham for hans ærlighed, men er ikke enig i, at det er okay at gøre. Samtidig bliver ytringsfrihed krænket, når vi snakker om Yahya Hassan. Han gør jo heller ikke noget, han ikke må, og han fortolker endda sin kritik på en flot måde gennem digte. Spørgsmålet er, om vi i Danmark er så bange for alle andre, at vi egentlig lægger skjul på vores egne rettigheder som danskere. Jeg siger ikke, at vi skal gøre grin med andre religioner, men tænk, hvis vi ender med bare at blive et land, der glemmer sin tradition og ytringsfrihed. For hvis vi ikke respekterer den, mister vi den. Jeg hylder Yahya Hassans modighed. Ærlighed frem for alt, ja. Samfundsmæssigt tabu, måske. Dør ytringsfriheden, måske. Men den døende lige nu. Kan vi redde den? Selvfølgelig kan vi det. Men det kræver, at Danmark forventer os tabermentalitet og tør stå ved sit land. Kom nu for helvede. Red ytringsfriheden, og vi bliver skåret væk fra, at folk i Danmark bliver betegnet som en flok små tøsedrenge. Så vil folk respektere os. Dit bitte lorteland. Ja, jeg vil bare sige tak fordi I kom, og tak fordi I lyttede og klappede og var glade og var her. Så tak.